Det er sådan, at... Hvad er vi gang i? Vi er gang i, at klokken den er 9. Nej, den er 10 minutter over 9. 10 minutter over 9 i morgen. Vi er ikke gået i seng endnu. Roadtrip-drengene, de holder den kørende. Det er sådan, Sten siger, han gik kold, han kunne ikke mere. Han har taget for mange sten. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Men han skal fucking vaske gulvet, så nu skal vi op og få ham til at vaske De er alle sammen gået under. Ja, alle sammen gået undtaget os 3. Men nu skal han kunne vaske. Vi skal til at skynde os, rundstykkerne bliver koldt. Så vil vi skal til. Kom, følg med her. Det er meget fodkoldt, jeg er kold fusse. Shhh, ikke så højt, ikke så højt. Hvem er han? Ja, det siger han. Øj, det er endnu ekstra koldt heroppe. Jeg vil... Ja. Ej, hvor flammer du så? Come on! Det er en tid, du skal op, vaske Stacey! Det er dig, der skal rydde op!